savner energien. Tiden er ændret sig. Frisk ud af RKB, noget af Castor Vig, noget ADHD, haft det og HT. Men de skal nok få at se, folk tror jeg HC, når de hører flow til. Men drømmene er stadig sammen. Jeg flyver over hovedet på dem som et indlæg.